Hej, vi har så prøvet et lille forsøg. Vi har prøvet at blande en masse ting sammen, i hvert fald. Simon her har prøvet at blande en masse ting sammen. Han tænkte, det kunne være sjovt at blande Starbucks espresso kaffe sammen med noget Red Bull og noget kult. Vi tænkte så, hvad kan der ske med det? Ja, Red Bullen og kaffen, det blev normalt, men da vi tilførte kulten, Det er skum. Det er bare i fast form. Det er ligesom kage, hvis I kan forestille jer nærmest noget kagesuppe, mere eller mindre. Skal lige have noget til at skylde ned, hvad end du prøver at smage det. Det er bare en lille sjældent Red Bull og noget kult. Hvilket smager meget godt. Det smager fint, men nu er det bare et spørgsmål. Det her, det smager... Jeg er lidt bange for at se, hvad der sker. Vi overvejede jo også lidt at putte noget kakao i, men der er ikke plads til det i koppen, efter det skummede sådan over, og så tænker vi, det vil lade være. Det har lavet en kemisk reaktion i hvert fald. Ja. Jeg ved ikke, hvad der sker. Men hvor end det våger, altså. Brug skeen. Det er lige før, du er nødt til at bruge skeen, jo. Ej, mand! Du er knap! Helvede! Det er så fantastisk kage. Godt, du kan godt. Åh! Du kan ikke dø af det. Nej, åh! Noget tyder på, at det smagte rigtig dårligt. Simon er nu på vej udenfor, jeg tænker på enten at kaste op eller spytte det ud. Føj. Forestil dig at tage et stykke, ikke sorbet, sådan noget chokolade, ikke mus. Ja, mus faktisk. Chokolademus, ikke? Ja. Og jeg har smagen af chokolademus. Men så kommer der den der ekstremt syrlige smag samtidig. Det bare stikker på tungen. Det var sådan, det smagte. Det var ikke. Jeg bruger en ordentlig tår af den. Jeg var lidt sure. Men der må være noget af den nede i bunden, der stadig er flydende. Prøv. Løb, jeg holder kameraet i gang. Jeg er sure. Nå, fint, jeg behøver ikke holde. Ja. Eksperiment 2. Vi tager bunden nu, det er nemlig stadig flydende. Så vi tænker. Øj, der er mørkt herinde. Hey. Lige for at få et nærmere blik på det, så kan I se, hvor klar den ser ud. Og nu kan I lige filme tæt på skeen, fordi så kan I se. Okay. Det er rigtig klart, ikke? Så bliver sugerøret af Doom blevet tilført. Og vi vil nu prøve at se, hvordan... Sugerøret er død! Ja, sugerøret er død! Død, siger jeg! Og nu vil vi så tjekke, hvordan det bunden smager. Han skal lige samle sig. Sugerøret står helt alene midt i det. Ej, hvor er det tykt. Nej. Der skal meget til. Lige prøv at høre. Okay, der er flydende i bunden. Der er ikke sådan noget donk. Der er en ren lyd for koppen. Ja. Og vi vil nu se Simon prøve smage det. Får du noget op? Det smager meget mærkeligt. Skum er det værste. Okay. Det er det klammest. Det her, det er en meget sød Red Bull. Men efter, som er lidt syre, den har flere stadier faktisk. Den starter ud ret en 2 sekunder. Skal vi lige have smagen en gang til? Den starter ud som en meget sød Red Bull. Virkelig sød Red Bull. Og så kommer espresso-smagen. Og så bagefter så kommer Red Bull-smagen igen, bare syrlig. Du har simpelthen skabt en kemisk reaktion, det der. Det smager som noget af det der, man lavede i fysik. Må de smage på jeres ting i fysik? Vi lavede vores egen sodavand. Det var ikke bare sådan noget sukkersygt, det var med farvestof. Det endte med faktisk med aktier, man til at få for dårlig mave. Jeg har også ondt i maven, det ætsede igennem vores plastikkrus.
Det er ligegyldigt, men prøv, vi havde fysik, for læreren vidste godt forsøgt at være sikre, men vi måtte stadig ikke smage på lortet. Du er velkommen til at smage. Så Ej! det er ikke så slemt i bunden. Okay, jeg prøver bunden. Så filmer jeg lige dig. Det skal jeg lade os prøve. Yes, nu har vi så mit forsøg på at smage vores kemiske eksperiment, der smager sikkert af bræk. Vi prøver. Bunden smager faktisk meget godt. Prøv at smage. Prøv at smage en smule skum. Øverst. Nej. And it goes. Syrlig chokoladekaffemus. Føj for den satan. Det er det. Ad! Giv mig min kult. Man burde kunne tjene penge på det her. Ja. Altså når man tænker over det, hvis man kunne tjene penge på kawi, så er man en blanding af juice og kakao eller mælk. Ja, det burde man også kunne tjene penge på det her lort, teknisk set, ikke? Altså. Lidt ligesom man kan tjene penge på en Mel Gibson film. Det er det samme, ikke? Jeg tænker, hvordan kommer vi af med det der statstående brygge der? Jeg vil lige prøve noget. Et plektar. Det er det nok mit tungeste plektar, jeg har. Det der. Det synker ikke engang. Ej, var det klamt. Hvad gør vi med det? Jeg ved det ikke. Skil dig af med det. Er du rørt ved det? Nej, det ligner jo bare... Det ligner seriøst lort, eller et eller andet. Bræk. Nej, hold lige kameraet, så kommer vi ud og hælde det ud, så det må vi lige prøve at se. Se de flere stadier af bryggen. Ja. Ej, hvad er det, vi har skabt, Lars? Jeg ved det ikke. Hvad har vi gjort? Men et eller andet har vi skabt. Frankenstein har lige PC flyttet til Allerød. Ej, du tør sgu da ikke af i modden, mand. Ej! Jeg skal ikke have noget dernede, jo. Ja, jeg har ikke en måtte, men... Skil dig af med det der. Skil dig af med det. Så følg med. Ja, er på vej. Ej, hvor tænker jeg skille dig af med det? Hvad laver du det overlæg? Nå, sidder lady helt dernede for helt for sig selv. Jeg hælder det bare ud i hovedet. Ja, hvad er det? Så fik vi lige nogle sko på. Og så følger vi lige Simon i hans forsøg der. Hælder du ud helt herude? Ja, så ligger der ikke en eller anden mærkelig substans i min have. Hey, hvor er duen hen? Ja, her havde vi så stien, hvor jeg tænkte dernede fra, der tænkte jeg, at jeg ville løbe med en kakao efter nogle duer. Ja, til min orientering, så flyver de 2 duer, og der kommer til en due, der stadig sidder dernede, og jeg står med en stor flaske kakao over dens hoved og undrer mig. Lad os skille os af med lortet. Det ligner urin, det der. Det flyder nedenunder mussen. Øj, hvor er det klamt. Den følede lige. Der er stadig noget inde i. Det ligner, prøv at se det der, ikke? Det ligner altså bare rigtig meget opkast. Hvis du kigger på det, ikke? Så ligner det altså en, der bare har knækket sig ud over det hele. En, der bare har sagt... Ja. Ej, fy for helvede, det gør jeg aldrig igen. Nej, det kan jeg godt forstå. Du stopper ikke med at eksperimentere med maden. Det er sådan meget sjovt, men du blander aldrig de 2 ting sammen igen. Eller 3 ting. Du kan jo bare se, hvad der skete med mig sidst, jeg blandede. Det gik meget godt. Hvad skete der der? Det var da jeg opfandt min drink. Nå ja, det er så sådan. Den var så god, tænker jeg. Ja. Jeg stopper videoen.